Jamen, altså, vores baggrund for at vælge EasyCruit, det var tilbage i 2010. Jeg var lige blevet ansat, og vi skulle have en ny receptionist. Og jeg tror, vi fik over 300 ansøgninger, og vi havde ikke noget system til at understøtte det. Samtidig så stod vi for at skulle ansætte en hel masse nye. Vi skulle vækste med i hvert fald 50 medarbejdere det år. Og det kunne jeg jo godt se, det kunne vi slet ikke håndtere. Så enten så skulle vi ansætte en hel masse HR-medarbejdere, eller så skulle vi have et system, som i højere grad digitalt kunne understøtte vores rekrutteringsproces. Og det var jo sådan ret nemt at se, hvad der var bedst, ikke? Både på den ene og den anden måde. Og det var det at få et system, som kunne understøtte vores rekrutteringsproces. Vi er bare super glade for EasyCruit. Det er driftssikkert. Det opfylder de behov, vi har. Altså det som systemet især hjælper os med, og som også ligger til grund for, at vi har det her system. Altså for det første, så er det sådan et meget intuitivt, nemt system at arbejde i. I virkeligheden et meget nemt, simpelt system. Det er nemt at lægge jobbene op deri. Det er nemt at søge blandt kandidaterne. Det er nemt at håndtere hele den her proces med at indkalde til samtaler, give afslag og hvad der ellers sådan ligger i den del af det. Og så er det nemt for de chefer, som er involveret i rekrutteringsprocessen, og som ikke nødvendigvis alle sammen er sådan super, eller kan man sige hele tiden arbejder med rekrutteringer. Jamen det tager 3 minutter, så har de stort set fået den træning, der skal til, at de kan arbejde i systemet. Vi har en rigtig, rigtig god relation. Vi holder løbende møder. Hvis vi har et behov for at tale om et eller andet, jamen så får vi svar på det, ikke? Der bliver med det samme sat et møde op og taget action på tingene.